Så er vi tilbage. Og sidste gang, der var der ikke særlig god lyd. Jeg har nu skruet rigtig meget ned for alting. Jeg kan faktisk ikke skrue mere ned for det, uden at miste lyden fuldstændig. Så, nu må vi se. Den har stadigvæk ikke fået en præmie, så lad os nu se, om ikke vi kan lave en førsteplads, anden eller tredje. Det kunne være dejligt. I øvrigt, hvis der er nogen, der har lyst til at lave en intro til det her spil til mig, så skal I være mere end velkommen til det. Men selvfølgelig, jeg vil kun vælge dem, som jeg sådan synes er fresh ud. Altså, det håber jeg selvfølgelig giver mening. Åh, kom så! Åh, satan, han kører godt i dag. Åh! Det fik jeg så lige sagt lidt for tidligt. Ej, okay. Kom nu, bak din fuck. Sjette plads, det er bare ikke godt nok det her. Jeg skal bare lade være med at sige, at det går godt. For så går det lort. Så skal jeg finde ud af, hvor genvejen er i den her bane. Der er, så vidt jeg har luret, så er der en genvej i alle banerne. Slap nu af. Sådan der. Så hælder vi ind på de fuckers. Oh god, no! So much stuff on the road. Flyt dig dog, din idiot. Oh. Og ja, og hvis lyden så stadigvæk fucker i den her, det skal jeg nok finde ud af, når jeg redigerer, og så må jeg også få skruet op i min mikrofon på en eller anden måde. Men jeg håber selvfølgelig, at I kan høre, hvad jeg siger, og at I nyder spillet, og så må I... Så der var vist nogle enkelte, der fik lidt sand i fissen over, at jeg dissede techno i sidste video. Men altså... Jeg kan bare ikke lide techno, og det er vel for fanden okay. Der er også nogen, der ikke kan lide hiphop, altså... Det er jo også okay med mig, at I ikke kan det. Jeg forstår jeg ikke, men det er okay. Wow! For satan. Det er på fjerdepladsen, det er sgu da meget godt. Kom nu rundt. Satan, jeg bruger noget nitro. Wobben! Ja, det var så ikke så godt. Men kunne man køre den vej? Nej, det kan man vist ikke. Reset. Yes, tak for boostet. You fuck. Hvor mange baner? Der er fem runder. Det skal nok gå. Satan og helvede, da han kom højt op der. Flyt jer nu, lortet dæk. Okay, undskyld. Og så er der ild i min bil. Ja, det er godt. Kom så, så ruller vi. Nej! For satan da også. Og jeg har kraftedeme igen glemt at sætte tid til. Så jeg har ingen anelse om, hvor lang tid jeg optager. Skal vi ikke bare sige, at vi tager den lidt på gefühl? Den kan du få, den der skød. Min dør står åben. Men det er fordi, der er lidt varmt i den kabine. Farmeren han sidder der pruttet. Og så så skal der sgu lige luftes lidt. Oh god. Skal der sgu lige luftes lidt ud. Ja, men skal sgu bare bruge nitron til at skubbe sig frem med. Nå. I helvede da. Kom så. Hvad er den der? Læg lige i røven på ham der, det er fint. Næstede jeg lige noget, ikke? Nej, min dør sidder stadigvæk fast, tror jeg. Kom så. Fjerde plads, vi skal have mindst en tredje plads, før jeg er tilfreds. Det sidste fucking runde, mand. Kom nu.
Kom så, kom så. Jeg har ingen anelse om, hvor genvejen er henne. Bare fylde så meget, så vi kan blive kørt ind i. Nå, jamen det er sgu fint nok. En tredjeplads, det kan vi godt bruge. Ja, det er fint. Ja, nej, $300. Det er næsten alt for meget. Bronze, så hopper vi ned på den der. Den har vi heller ikke prøvet, så nu skal vi skal lige teste det. Der er nogen, der spurgte, om det var demoen, jeg spiller. Nej, det er det ikke. Det er den fulde version. Jeg købte jo et Humble Bundle, hvor jeg fik 5 eller 7 spil eller sådan noget. Hvor det her, det er jo så et af dem, der er fulgt med. Så det med, at jeg ikke ved, hvad Humble Bundle er, så skal jeg se, om jeg kan prøve at huske at smide et link til deres hjemmeside. Det er en god idé at sådan ligesom komme på deres mailingliste, så man får en notifikation om, når der kommer nyt ud. Jeg har købt 2 pakker inden fra dem, og det har jeg fået, det ved jeg ikke, 10 spil ud af eller sådan noget. Og det er ikke alle spillene, der er lige fede, men men nogle gange der er noget ret godt med. For satan, det var dårligt kørt det der. Jeg troede kraftigt, at jeg skulle til venstre. Sådan noget forbandet rævepis. Kom så. Oh my god! Så er jeg bare på 7. pladsen. Tak for lort. Det gik så godt. Hvorfor er det, at første runde altid går pisse godt, og så er resten det bare lort? Ja, så flytter jeg dog. Sådan der. Uha. Jeg kan se føreren der. Lige der. Kom så. Du skal bare gå væk. Sådan der. Masser af nitro, det er dejligt. Så skal vi bare holde føringen. Det sidste omgang vi kører på her. Og jeg må ikke sige, at det går godt. Ej, hvor går det dårligt. Nej, hvor er det træls. Det er hårdt at være mig. God. Fuck. Nå, jeg bliver forvirret der. Hvorfor forvirrer det mig sådan? Nå. Fuck it. Åh, kom så, kom så. Sådan der. Ikke så meget pis her omkring. Lad os se, om vi kan fylde lidt, så den der. Det var dejligt. Hvor meget fik vi ud af det? $1,000. Det er ikke så ringe endda. Lad os lige gå ind og se, om vi har fået skruet op for noget. Fuck. Der er så skruet rigtig meget op. Og men der er alle mulige lækre ting, vi kan... Karburator om man i folk, som jeg ikke aner, hvad fanden gør. Engine balancing. Yes. Og så var der et eller andet mere. Filter kit. Nej, det gider vi ikke. Gå væk. Se om der er noget her. Flywheel. Used, ja, yeah, lad os få en noget nyt gearkasse. Oh, hold nu op. Go race. Så tager vi den her. Nu bliver det spændende. Og så når vi har fået enten en første, anden eller tredje plads i den her bane, så går vi videre og tager en bonusrunde med et eller andet. Så må vi se, hvad der er af muligheder. Vi skal lige have noget nitro. Oj, der var vand der. Det var ikke så rart. Ja, okay, reset. Det er så ikke så fedt det der. Nu er alle de andre bare 1 milliard kilometer foran mig. Okay, måske ikke 1 milliard. Man skal bare sørge for at ramme nogle ting.
Vi skal have noget nitro nemlig. Hvor den der? Oj, i helvede da! Okay, de andre er bare mega langt foran mig nu. Nå, okay, det var de så ikke engang. Nå! Der var så sådan en lille hus der. For at sætte en engang en runde taget, og jeg brænder allerede. Kom så, de dumme svin. Se forhjulet. Og det kunne godt se ud, som om man skulle være derinde, og så kunne tage en smutvej. Who knows? Vi kører lige bag ham der, det var lidt nemmere. Ej, så stopper festen kraft, fuck med. Flyt dig, din fuck. Jeg vil ikke ud i det vand. Nå nej, jeg vil fandme ikke være på sidste pladsen længere. Nå, det er nok. Alle de andre biler har det bare fint. Åh! Oh. Kom nu, nej! Kom nu for helvede da. Sidste pladsen igen. Ej, hvor er det i den der. Jeg kommer aldrig til at vinde i den her bane. Vi prøver at se, om det her er en genvej. Hvis jeg nu lige kunne køre ordentligt. Okay, jeg tror så ikke, det var en genvej. Hvorfor vi gør lige sådan her? Retry race. Yes, please. Og så holder vi os lige lidt i baggrunden her til at starte med. Det var da utroligt. At jeg lige skal ud og næsten røre ved vandet. Nej, du går væk. Kom så. Og nu letter min computer. Og jeg ved ikke, om man kan få sådan nogle fuckers, man skal smide ned under computeren. Og sådan en... for helvede da. Og sådan en burde jeg også have. Men skal vi ikke lige råd til den, vel? Nej, du skal ikke overhale mig. Oj, helvede da. Flyver bare rundt på den van her. Flytter. Nej, okay. Og jeg har sgu da en fjerde plads. Hold kæft, jeg troede, jeg var meget længere bagud. Åh nej. Hvor går det galt? For helvede da. Jeg skal bare fylde vejen nu. Så de kan ikke over helvede. Så er den der. Du går bare væk, og det er bare lige nu. Nej. For satan da. Og så brænder min bil. Fedt, Brian. Godt gået. Nej, nej, jeg vil ikke. For helvede. Kom nu væk derfra. Nej, okay, så resetter vi. Satans, nu er jeg på sidste pladsen igen. Jeg lå på en god plads. Men nej,
skulle gøres besværligt. Ej, okay. Fuck nu af, mand. Kom så. Kom så. Jeg vil ikke ud i det vand. Det var da utroligt. Hej Marie. Hej. Hvad så? Hvad laver du? Jeg kører bil. Der er ild i den bil. Ja, den er helt sindssygt den her. Hvorfor er den det? Jamen det er sgu da fordi jeg kører som en brækket arm. Hvad skal du med den? Hvad skal du med ilden? Jeg skal faktisk ikke rigtig noget med ilden. Ilden er sådan lidt ufrivillig. Åh, i helvede. Åh, i helvede. Ja, for helvede. Au, for helvede. Vil jeg også sige noget? Ja, selvfølgelig må du sige noget. Hej. Hej. Men Marie, der er altså ikke nogen, der... De kan ikke svare dig sådan lige nu. Lige nu der, det vi laver lige nu, det er, at vi optager en video, som man kan se sådan senere... Åh, nej. Som de kan se senere i dag eller sådan noget. Det er jo ikke en sådan... De kan jo ikke høre, hvad vi siger lige nu. Jamen det er fordi vi ikke det er fordi vi optager video, og videoen den skal jo laves først og sådan noget. Så det betyder faktisk at sidde i redigeringsprogram og fix videoen og sådan noget, før vi kan Hvad for noget? Hvorfor? Det er fordi bilen er gået lidt i stykker. I stykker? Ja, den er helt galt. Den er værd noget. Jeg skulle skamme mig, skulle jeg. Sådan at ødelægge sådan en fin bil også. Hvorfor er det sindssygt? Du sidder sindssygt. Hvad sindssygt betyder? Åh, skat, du skulle bare vide. Så er der den der. Uff. Hvad gjorde du? Jeg fik lige vippet ham den anden bil. Hvorfor? Fordi jeg ikke gad, at han skulle overhale mig. For han vil overhale dig? Ja, det var han nemlig. Hvad betyder vanvittig? Vanvid? Nej, vanvittig. Vanvittig? Det betyder sådan helt tosset. Hvad betyder små stykker? Det betyder når noget det går i mange små stykker. Jeg kan ikke de små stykker i mit legetøj. Nej, det kan jeg sgu godt forstå, skat. Satans, vi fik ikke den hverken første, anden eller tredje plads. Jeg tror du vinder til sidst. Ja, det gjorde jeg sgu ikke lige der i hvert fald. Det er lidt noget lort. Men så kan I prøve igen. Det er nemlig rigtigt. Når man har prøvet mange gange den der, så lige pludselig, så vinder man. Jeg tror, du har ret. Men jeg kunne bare godt tænke mig, at jeg vandt sådan med det samme. Jeg kunne tænke mig, at jeg vandt i Minecraft ved at lave en bil. Ja, det kunne. Så jeg tror faktisk, hvis du lavede en bil i almindelig Minecraft, uden nogen mods eller plugins eller noget som helst, ved du hvad, så har du vundet Minecraft. Altså, bilen skal selvfølgelig kunne køre, ikke? Du prøver lige. Har du prøvet en ny bil? Nej, men det er bare, min bil er blevet repareret nu. Åh! Far. Ja? Jeg tror, du er på rette kurs. Det tror jeg også, ja. Ja, hvor skal du hen med den bil? Jeg skal i mål. Og jeg skal først i mål. Hvad er første mål? Først i mål, det er den, der vinder. Han kommer først i mål. Men hvis den der bil, jeg lige så, som var mindst, den kommer første mål, så er du tabt. Det er nemlig helt rigtigt. Ej, jeg tror, der er en bil, der kommer første mål. Nej! Tror du, at du kommer i første mål? Jeg håber, og jeg vil. Og derfor kører jeg som en bisse nu. Nu kører jeg ind i alle de andre. Se. Arh, så kører jeg lige op i numsen på ham, så kan han lære det. Ja. Nu kommer du fast. Mhm. Hvis ham der er bagved mig, han holder op med at skubbe. Tror du, han kører på rette vej? Ham bagved dig? Det håber jeg bestemt ikke, han gør. Jeg håber, at du vinder. Det håber jeg også. For jeg er sådan en dårlig taber. Hvad? Hvad? Nej. Hvad betyder dårlige taber? Dårlige taber, det er når man bliver sur over at tabe.
ligesom man kan også være en dårlig vinder, det hvis man ikke kan, hvis man sådan gør grin med dem der har tabt. Og far, han er både en dårlig taber og en dårlig vinder. Åh nej, åh shit. Vil det sige, at du lærer alting? Det vil bare sige, at jeg gerne vil vinde alting, og jeg hader at tabe. Ej, satan, så sidder den fast. Ved du hvad? Nej, hvad? Jeg hader, at jeg ikke vinder. Det gør jeg også. Tror du, at der er en bagved dig? Jeg tror, der er en lige bagved mig. Arh, han er ikke lige bagved mig længere. Jeg fik lige lidt for meget fart på der, så han kunne ikke helt følge med mig. Hvad farve er første mål? Det ved jeg sgu ikke, skat. Jeg ved ikke helt, hvad du mener. Jeg tror, det er rosa. Det kan godt være. Det der mål, du skal hen til. Det er mål. Nå, på den måde. Ja, det kan da godt være egentlig. Det er lidt orange. Orange, det er også min yndlingsfarve. Jeg elsker rød og lysrød. Ja, det er også nogle flotte farver. Kan du lide røde blod over? Ja. Det kan jeg kan godt lide blå og som lilla blod. Ja, men de er jo faktisk også lilla. Sammen med lilla og blå, kan jeg bestemme. Faktisk, vidste du godt, at blodårene er faktisk gennemsigtige, hvis der ikke var noget inde i dem? Hvis der ikke var noget inde i dem, så kunne man slet ikke, altså, så var de helt gennemsigtige. Så er det ligesom sådan en gennemsigtig plastikpose. Det er hvad? Nej. Jeg vil være gennemsigtig, når jeg bliver voksen. Hvad betyder gennemsigtig? Du skal ikke være alt for gennemsigtig, skal jeg. Gennemsigtig kan betyde, at man kan se lige igennem. Jeg vil være gennemsigtig. Vil du have en gennemsigtig hud? Arh, helst ikke. Jeg vil have en gennemsigtig hud. Jeg tror, det vil se lidt ulækkert ud faktisk nogle steder. Så hvis man kunne se ind, til... Åh, nej! Så man kan se ind til alle tingene, sådan der. Og så lige udenom den der, rundt her, yes. Satan, han ligger og presser mig, ham der. Hvis man kan se... Og jeg kan ikke lige koncentrere mig lige nu. Nu skal jeg lige... ham bagved mig, han er godt nok... Nej, satans! For helvede, så kommer han før mig. Om jeg får en anden plads, så er det okay. Ah, jeg kan stadig nå det. Kom så! Sådan der! Ja, sku! High five, skat. Sådan. Vandt du? Ja, det gjorde jeg nemlig. Jeg vandt fandme. Sådan! Sådan, mand. Så er det bare helt grå. Så nu skal vi prøve en af de her mere fjollede baner. En bonusbane. Lad os så se. Er det en fjollet bane? Det er sådan en som den her. Lige nu, der skal jeg prøve at se. Jeg skal have 300 point i. Eller jeg skal kaste ham her manden sammenlagt 300 meter op i luften nu. Så vinder jeg. Det er da godt. Den bane, den ligner da en fliser. En fliser? Fliser. Nå, fliser. Jeg skulle også lige til at sige, hvad er det der for noget? Kom så. Øj, se hvor han flyver. Ja. Åh, åh. Åh nej, hvad på, mand? Åh, han ramte lige ved siden af madrassen. Åh. Det tror jeg i hvert fald ikke, han har det så godt længere. Så kan han lære det. Må han lære at spænde sikkerhedsselen. Må han lære at spænde sikkerhedsselen. Det er nemlig rigtigt. Ej, hvor god, mand. Åh, jøsses da. Se nu der. Au, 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 au. Jeg tror, han slog hovedet. Det tror jeg faktisk. Jeg tror, han slog sig ret meget. Jeg tror, det bare var et enkelt mærke, han fik der. Tror du det? Ja, altså på kroppen. Jeg tror, det er, hans krop er et stort mærke efter sådan en tur der. Kom så. Det er blevet ligesom Superman nu. Rammer han madrassen? Ram madrassen? Ja! Puha. Han faldt ned imellem madrasserne. Jeg tror, han overlevede. Ej, hva? Jeg tror, hans knæ, de er faldet af. Jeg så lige nogle lige knæ. Så du lige nogle lige knæ? Jeg så, hans knæ var lige. Okay. Vi skal lige prøve den her. Det er den sidste, vi prøver, og så stopper vi optagelsen. Ja, så prøver I en anden optagelse.
Ej, men måske jeg skal op til noget Minecraft her bagefter. Det vil jeg se med på. Ja, det tænker jeg. Hvad du vil lave, vil jeg se. Åh, fuck. Og han røg 41. Åh, jeg tror, det giver en lille hudafskrabning, det der. Tror du ikke? Ja. Tror jeg sgu også. Au, for silvan. Au, for satan! Hov, du! Nej, jeg siger ikke undskyld. Gør, siger du ikke undskyld? Nej. Hvad satan, din lille lort? Man må gerne sige banderord herhjemme. Det er nemlig rigtigt. Det må man gerne have hjemme hos far. Hvorfor sagde jeg så? Hov, du? Fordi din far, han er fjollet. Satans! For helvede! Din skøre unge. Det går godt nok ikke så godt, det her. Tror du, at du vinder den her gang? Jeg tror ikke rigtigt, jeg får så mange point i den her. Jeg mener, jeg gør det helt perfekt nu. Det slår han 49 meter, det var okay. Og ind i papkasserne. Oh. Han faldt lige med. Det gjorde han. Men Marie, nu skal vi til at stoppe videoen. Så hvad vil du sige nu? Farvel. Vi ses snart igen. Ja, vi gør nemlig så. Og så vil jeg sige, Brian from Denmark signing off. Peace.